Hej igen, drenge. Jeg filmer lige et stykke af roen her. Det er efter 4,46 km. Jeg tænkte godt være, at det driller lidt. Det er jo heller ikke, fordi det er super vigtigt, at I rammer en lille plyt. Men bare så ikke gå i panik, så har I set det før. Altså, nu ligger der sne, så det er lidt nemmere at se et spor. Jeg tror godt, I kan finde et spor her. Og så, se. Så drejer sporet lige her efterfølgende. Og så drejer det fandme igen. Og min tanke er, at man kan altså også godt se det, når sneen er smeltet. Det plejer jeg i hvert fald at kunne. Ja, jeg starter med ud og dumt. Og så drejer man op her, ja, præcis. Og så er vi forbi det sværeste.